Hej. Jeg vil snakke om at holde varmen, når man sover i sin sovepose. Det handler jo selvfølgelig om at have den rette sovepose, og det kan vi altid snakke om. Men jeg har en god sovepose med her. Og det der er, når man skal sove, der er en del, der har problemer med at sove. Jeg mener, det er vigtigt, når man kravler i soveposen, man ikke har for meget tøj på. Og jeg elsker netundertøj. Netundertøj i uld for mit vedkommende, fordi det giver stillestående luft. Men jeg sover heller ikke i alt mit tøj, sådan at jeg ikke har noget at få varme med, når jeg kommer op. Hvis man sover med sokker, det gør jeg som regel ikke, men hvis man gør det, så er det vigtigt, at man trækker dem ud, sådan der er cirka 10 cm luft ned i enden. Fordi det gør, at der er noget stillestående luft, og det ikke er så koldt. Så det gælder om at få dem trukket godt ud, og så kan man kravle i. Og noget, der er vigtigt, det er at have en inderpose. Og det er jo ikke sådan en katastrofe, hvis man ikke har, men sådan en inderpose i silke, eller i bomuld, eller hvad man nu har, det gør, at man har et ekstra lag, plus at sveden den sætter sig i den. Og det gør jo, at man kan lufte den næste dag. Jeg har 2 lag, jeg kan lufte, og det er vinterekspeditioner, så kan jeg bruge en flispose i stedet for, og en tykkere sovepose. Og er det rigtig koldt, jamen, så har jeg selvfølgelig en ekstra sovepose, udover fordi lagprincippene er også vigtige her. Fordi så har jeg en ydersovepose, der kan tage fugten. Men nu handler det om det her. Jeg har ikke så meget tøj på. Jeg har en inderpose, så jeg kan komme godt ned i posen og lukke af. Men jeg ved også, at i morgen, der skal jeg have min ydersokker på, og jeg skal have en ekstra trøje på. Det er jo også en lille smule varme, så i stedet for at jeg har det andre steder, jamen, så kan jeg smide det ned i bunden af min sovepose og presse ned til tæerne. Fordi der har jeg det, jeg ligger varme med. Og noget, jeg bruger en del også, hvis det er koldt, det er, at jeg kan tage min dunvest, eller min jakke her, er det den her vest, eller jakken, jeg har med i stedet for vesten, den er altså bare god at proppe tæerne ned i, når jeg ikke sover med sokker, og holde varmen dernede. Så er det vigtigt, at jeg kommer godt ned i min sovepose, ned i enden. Er min sovepose for lang, så kan man binde den af, men jeg skulle jo gerne have købt en varm sovepose. Og når jeg så kravler ned i min sovepose, jamen, så kan jeg jo lige så godt tage hue på, hvis jeg er lidt for frossen. Sådan at der er godt lukket af oppe også. Og når man så kravler ned i sin sovepose, så herop, der er en halskrav. Og det jeg oplever tit, nu skal jeg lade være med at kravle ned, så I kan se det, det er her i halsen. Der bliver det. Så der tager jeg også, hvis det er koldt, en trøje med ned i soveposen, som jeg kan have som ekstra halskrav, så den varmen ikke kan rende ud af min sovepose. Og så kan jeg kravle stille og roligt hele vejen ned. Og komme ned og skærme af, så jeg nemmere holder varmen. Ligger man ude på en tur og tænker, jeg har fået den forkerte sovepose med, alt muligt andet, jamen så kan man også tage og lægge sig ovenpå sin jakke. Eller tage sin ekstra jakke, rygsæk, hvad end som det her, og jok ned i. Så får jeg jo et ekstra lag på ned ved fodenden. Og det tager selvfølgelig noget fugt og stopper det, men har jeg fået for lidt med, jamen så brug det tøj, man har til at stikke ned i og få nogle ekstra lag. Og på den måde, så har jeg forholdsvis let ved at holde varmen altid, uanset hvad der rammer mig derude. Jeg håber, du kan bruge fiftene. Vi ses en anden gang. Hej.